hun har jo lavet den her serie omkring Ægypten, og til den der har hun ønsket sig nogle simmer. Derfor skal jeg prøve at lave en egyptisk simmer i dag. Og den første simmer, det er min kvindelige simmer. Hun får navnet Mystisk Gudinde af havet, og så kommer hun til at hedde mor til tvillinger til efternavn. Jeg har været inde på sådan en side, der kunne vise en forskellige egyptiske navne, og jeg ved ikke, hvor reelt det er med sådan nogle navnemaskiner, men det var egentlig meget sjovt, synes jeg lige, at prøve at finde sådan et navn, der passede dertil. Og så har jeg kigget på lidt billeder af Ægypter, og det var lidt sjovt, fordi det jeg bedst kunne finde, det var sådan nogle faste kostymer, hvor de her kvinder, de skal være sådan klædt på den her helt klassiske måde. Og jeg ved ikke, om det sådan virkelig er egyptisk at være klædt på den måde, men det er det, jeg har gået lidt efter. Jeg har gået lidt efter de her hudfarver til det, jeg har gået lidt efter det der mørke hår, og så har jeg egentlig bare prøvet at kigge i sims, hvad for noget tøj, der overhovedet kunne bruges til ægypter. Og jeg kan ikke engang huske, om min, øh, om min simmer kommer til at ligne Camilla med ekstra h, som øh, Twin har lavet den serie. Den der dragt der, den faldt jeg for med det samme og tænkte, det er sådan en ægyptisk kampdragt af en eller anden art. Den skal bruges til noget festtøj. Og jeg var sådan tæt på at sige, skal hun bare have det på i alle sine outfits? Fordi når hun kommer ind i Twin serie, så er det jo ikke sådan, at de kommer til at se hende i forskellige outfits alligevel. Men jeg besluttede mig til, at sådan skulle det altså ikke være. Og så her til at starte med, der kigger jeg bare på forskellige outfits, jeg synes, der kan se egyptisk ud. Jeg går efter sorte farver, guldfarver, hvide farver, fordi jeg tænker, at det er sådan typisk egyptisk, og det ved jeg faktisk ikke, om det er. Altså, jeg ved ikke, om de i virkeligheden ikke bruger lidt flere farver end det. Men det var sådan den dette løsning for mig. Og det er selvfølgelig også det, der gør, at vores simmer let kan komme til at ligne hinanden, fordi Tønding er helt sikkert også gået med de her klassiske farver til sine simmer. Men det er okay. Jeg tænker, at jeg er blevet sådan nogenlunde tilfreds med hende, og jeg vil virkelig helst ikke udtale hendes efternavn. Jeg vil helst bare sige det der med, at hun betyder mystisk ud inde af havet, og at hendes efternavn er mor til tvillinger. Det jeg har gjort, det er nemlig også, at jeg har lavet to tumlinge, som hun skal have som børn. Og det var altså svært. En ting er at lave en voksen simmer, som sådan skal ligne noget, der er ægyptisk med de her brune øjne og den her mørkløde hud og sådan noget. Men børnetøjet, der er virkelig ikke meget at gå efter, der kan se ægyptisk ud. Så det kan godt være, at Twenty kunne vælge at sige, at de der tvillinger, de skal slet ikke med ind i min serie. De ser overhovedet ikke ægyptiske nok ud. Men jeg kunne egentlig godt lide udfordringen og prøve at tage den op og så sige, at jeg, skal altså, jeg skal have lavet nogle børn til hende her. Og så leger jeg med det der med make-up'en igen. Altså, jeg er glad ved det her med, at der er kommet de her sliders, jeg har sagt flere gange. Men jeg synes stadigvæk, det er noget underligt make-up i forhold til at det, som fylder hele ansigtet. Jeg har også givet hende et par piercinger. Det er noget, jeg sådan virkelig prøver at vende mig til. Jeg ved ikke, om I lader mærke til, at sidste gang, jeg lavede en creative sim, der havde jeg også givet vedkommende piercinger. Jeg har en søn, som går rigtig, rigtig meget op i det her med piercinger, og det er ikke noget, jeg sådan har gået specielt meget op i. Så jeg prøver sådan at vende mig til det, og jeg prøver at give min, min, min sim og en lille smule piercinger en gang imellem, fordi Ja, det er jo egentlig også bare noget pjat, at jeg synes, at, at jeg aldrig rigtig sådan har gået op i det, og at jeg synes, det ser en, en smule mærkeligt ud. Og så tænker jeg, simpelthen nok det rigtige sted, sådan at vende mig til det lige så stille og roligt. Det var svært med sportstøj, altså. Og her kigger jeg lige tilbage for at se, det synes jeg stadigvæk, at linjen i det er ægyptisk nok og sådan noget. Men det er virkelig svært med det der sportstøj. Men jeg besluttede mig for noget, så jeg ved, hvad det er bare det, og hvor tit skal vi egentlig bruge sportstøjet. Det samme gælder for vintertøjet. Det er en udfordring. Og på en måde så havde jeg sådan lyst til at slå det der med vintertrøjet fra, og så bare give dem noget tøj, som ikke rigtig var vintertøj. Og det tror jeg, jeg gjorde ved moren, men jeg gør det ikke ved tvillingerne. Fordi igen, altså jeg tror, at tønd ikke hun springer vinteren over, hvis vi når dertil. Det ville være lidt underligt at have vintervinter i Ægypten, ville det ikke det? Min simmer blev perfektionistisk og eventyrlysten. Jeg tror, at det passer meget godt til denne her serie. Og så går jeg altså i gang med de her, de her tvillinger. Og drengen, han kommer til at hedde noget med fisk. Ja, han kommer til at hedde fisk, og så Elskede af far, og pigen kommer til at hedde skinnende lys, Elskede af far. Så de får simpelthen efternavnet Elskede af far, fordi jeg forestiller mig, at faren han er død i en eller anden form for krig eller kamp eller sådan noget. Jeg ved ikke, om jeg har set for mange film til, men altså, det er sådan, jeg forestiller mig det, er, at de der mænd der, de, de er ikke rigtig hjemme. Og igen så kigger jeg efter sådan ting, der kan se egyptiske ud, og det er igen de her farver, som jeg talte om før, men så går jeg også lidt over i gul, og jeg ved ikke, altså det kan godt være, at det i virkeligheden ikke er særlig egyptisk, men det er jo det, der sådan kunne blive min løsning på børnetøjet. Og blandt andet så kigger jeg på sådan nogle traditionelle dragter og forskellige ting på den måde. Men altså, I må meget gerne skrive ned i kommentarfeltet, hvad I synes om de her tvillinger her, om de rent faktisk bliver egyptiske nok, fordi jeg synes virkelig, virkelig, det var en, øh, en svær opgave. Og igen, vintertøjet, jeg giver dem bare noget på. Altså, de kommer jo aldrig til at skulle gå rundt i lange bukser osv. Så, videre. så det er sådan, det er. Og så er det bare sjovt at prøve at kigge på. sådan den her svømmedragt. Den synes jeg var rigtig, rigtig fin. Og så er det den der fast hvad jeg lige vil sige. Den der festdragt, som jeg også giver begge tvillingerne på. Men øh, drengen, han får sådan en rigtig sjejt tøj her. Det synes jeg også godt, man kan give sådan en dreng. Hvis I har lavet en, en simmer til Trendnik, så må I meget gerne skrive det ned i kommentarfeltet. Og så vil jeg ellers bare sige super dejligt, at I havde lyst til at se med. Og der kommer selvfølgelig forslag til videoer her efter videoen, som man kan give sig til at se. Hej hej!